Hallo? Hallo? Er her nogen? Jeg har noget at fortælle. For et år siden, der tog jeg mine øjne og mine ører og gemte dem langt pokkervold inde i skoven. Og det har været rigtig godt. Før der skulle jeg have alt, hvad jeg så, og i nærheden af alt, hvad jeg hørte, og det greb om, så jeg blev helt vild i kroppen, og jeg rystede dirret, hvis jeg ikke fik det. Men nu, jeg skal love for, jeg har et nyt liv. Pragtfuldt og enkelt. Og det vil jeg også gerne dele med alle mulige andre. Og så var det, at min gode ven Skovsneglen, han fortalte mig, at Danmarks Radio, det søger talenter. Det søger talenter med sådan nogle krøllede hjerner. Nu er det sådan, at jeg er ikke helt klar over, om jeg overhovedet har en hjerne selv. Men jeg har der på friske ben. Og hvis jeg bare går lige ud, har jeg fået at vide, så pludselig så vil jeg ramle ind i radiobygningen. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Jeg nærmer mig, kan jeg mærke. Hallo, er der nogen derude? Er der egentlig overhovedet nogen? Fordi jeg har hårdt brug for et toilet, og det skal være nu. Der må der være et eller andet. Herovre i stedet. Jeg er god til at ramle. Irriterende op igen og stå. Hallo, er der nogen, der kan hjælpe mig med vejen til et toilet? Nu kniber det faktisk rimeligt meget. Kan nogen hjælpe mig? Nej. Sig det løgn. Nej, nu kan jeg ikke holde det i mig. Nej. Nej, altså. For pokker også. Nej, hvor er det altså bare pokkers urealistisk. Jeg er så træt af mig selv. Det går altså ikke at besøge Danmarks Radio uden mine øjne og ører. Han må lige undskylde, jeg må lige ind i skoven og finde dem. Øjeblik. Ahoi, du einsamer Boy. Dir wird ich sein mein ganzes Leben treu. Denn du siehst so locker aus. Lock mal dein Ding raus. Oh, Helmut, du bist schön. Und gerade erst 15. Du hast ja so scharfe Schuhe.